Hvad så, vlogger? Og velkommen til endnu en video. Til dagens episode af Snomination, der skal fandme til Sverige. Så det ved vi allerede, det bliver vildt. Forhåbentlig vildt. Det ser så i hvert fald på, jeg har fået vasket af 14'eren. Så der skal vi sgu bare til Sverige. Og vi skal have Fanboy Johnson med. En af Mr. Drifterne der. Men det skal nok blive... Jeg tror, det nok skal blive vildt. Det er altid fedt i Sverige. Så der skal vi sgu bare op og filme damer. Og seje biler. Lige nu, så tror jeg vist nok, vi fandt frem til, at vi skulle mødes ved mig. Så vi venter egentlig bare på, at vi mødes her, og så begynder vi bare lige så stille og trille mod Sverige. Men det skal nok blive sjovt, tænker jeg i hvert fald. Det er svært som regel. Men jeg tænker bare, at vi opdaterer, når folk er kommet. Så, en Sverige-vlog. Følg med. Prøv lige at se her, vloggen, mand. Har du noget at sige? Nej, så blev du stille. Vi har fået Lindebjerg med, han har fået en AMG'er. Så det er godt nok. Sådan noget 810 hest og 1100 Nm. Så hvis der er nogen, der vil køre race, 5000 på motorvejen, 100-200. Selvfølgelig i Tyskland. Det gør vi selvfølgelig ikke i Danmark. Nej, Tyskland. Autobahn. Så har vi sgu bare fået fælleskørsel her. To japanere. Den kan I nok kende, men det er en rødhåret en, der kører den nu. Husk at filme den der gavblue skole. Ja, og min mor, hun er skulle komme med til Sverige. Sammen med Michelle, jeg har fået Fanboy med. Han har seje briller på der, jo. Jeg har købt sådan nogle seje briller her. Louis Vuitton, motherfucker. Ja, ja. Er det godt? Så nu vil jeg, vi skal ægte meget til Sverige og lave... Vi skal lige vente på Michelle og mor og dem, de kører hjem, så vi kan ægte meget lave damer. Ja, vi kører, ja, vi kører meget hurtigt i Sverige. Her i Danmark. 80 hele vejen. Det er endnu lige før den mjøl over, at fuck. Men vi venter lige på Lundin, Teams kæreste, og så kører vi. Åh, ja, Brian. Så det skal nok blive godt. Vi filme den der til lige, eller hvad? Ja, ja, det er lige acceleration der. Så det er godt nok. Der er nogen, der kan lide det. Så lige derovre, der er fængslet. Der skal mig og William over til venter. Vi skal over og hygge os. Lad mig med at tage slippen. Fuck. Jeg kommer kun ind. Så blok, så er vi fandme kommet til Sverige. Vi har lige lavet 2-step foran politiet og alt muligt. Så det er meget godt til dem. Og så har vi fundet Frederik med det ødelagte vinkel. Og jeg tænker, jeg er en vogn, mand. Jeg er ikke den eneste, der har dumme 36 problemer. Nej, det er du ikke. I 36 problems. Fix your shit, nigger. Nigger. Det er fandme godt til, at vi glemte at opdatere om, at vi kørte herover. Men vi er nu, og polis er der. Så det, nu får vi taget bilerne. Jeg tror, de er fan. De kan jo kun være fan. Det tror jeg kun, det er. Så det er godt. Så er der bare store, fede biler her. Prøv lige at se der. M3 også. Det synes de er fedt. Det synes de bare er fedt, det der. Det er altså fedt. Sverige er next level. Og Johnson er allerede glad. Ja, ja. Føj, en vogn også. Vi skal i hvert fald rundt og filme, mand. Altså, kan vi lige... Ja, prøv at se det, der holder også en F80 M3 lige der. G80 og F80. Det er... Sverige! Det bliver vildt der. Vi er allerede løbet rundt og kigge, fordi vi prøver at slå lyset, inden det bliver alt for mørkt til at kigge på biler. Så vi lige får lidt ud af det. Fuck, det der, det er sejt! Prøv lige at se den Ford der, det er sgu da ret sejt. Det er lidt gangster. Ah, den er ikke så. Men prøv lige at se derovre. Der er ægte VIP-gang. Det her, det er altså lidt sejt. Is that a Supra? Prøv lige at se det her, det er sgu da rimelig hård vogn her. Det er lige vores verden. Den er lidt gangster her, hva'? Ja, ja. Kan du kende det? Så lige noget super, noget super. Vi skulle have holdt herovre jo. Okay. F80 på luft. Åh, en Z4, mand. Hvis I får tv i dag, så er det Johnsons skyld. Det er det faktisk lidt fedt. Den er lidt fed. Fandme lav. Den er on the floor. Det er lidt sejt. Lige noget Supra. Og noget nyere Supra. Det er fedt nok, den røde der.
Så hvor skal vi hen og filme? Der er også lige en AE86. Er det fedt? Okay, vi går ind og filmer AE86. Det er åbenbart meget sejt. Jeg synes faktisk, det er det virkelig fedt. Fuck, den er lav. Så lige sådan en gammel kasse her. Det er... Den er endda dansk. Hvad fanden? Vognen alligevel. Det er, ja... Hvad med det her? Er det sejt? Det er i hvert fald folieret. Det er i hvert fald noget. Det er meget... Så lige en stor AMG'er, der larmer herinde. Kan den nå ved den nå? Ja, det er Martin Hyllestad. Oj, Johnson! Nej, det er fedt! Der er lige en skyline, hva'? Og så en... prøv lige at se... Lirary Michelle. Det er lige dig. Det er bad. Red Bull der til trampertøserne. Det er sejt. Ja, jeg er lidt mere med Johnson herover af. Måske mest i midten. Det er 30'er. Ja. Øj, en S13'er! Fuck, den er bare chef. Den er... Nu kommer vi op igen. Ja, den er i hvert fald noget. Vi skal lige se, om vi ikke kan finde en eller anden fed drifterbiler. Så lader vi bare her. Og ikke igen. Du er blevet skaldet. Har du klippet hår på nipples også? Vil du se? Nej, det vil vi ikke se dem igen. Vi har set rigeligt. Vi vil ellers lige filme det her. Prøv lige at se en vogn her, mand. G80. Det er fan af med sej, og det er endda en M3 Competition. Det er en fed bil. Sat med en fed bil. Der er seriøst også bare power i det her. Og med gule lygter. Den er fed. Fandme fed. Det er lidt tight. Så er der bare lidt sådan R32 og sådan lidt heller især mere VV og mere R32 og sådan noget der, hvis man er til sådan noget golf der. Prøv lige at se en vogn her. Det er lidt mere sejt. Mit underglow fucker, fordi jeg kom til at give det vand boksen, så det er ikke så godt. Men ellers så ser det okay ud jo. Så er der Frederiks. Også virkelig fed 36'er. R32 Turbo, den er ret hurtig den her, så vidt jeg husker. Det er lidt sejt, vi kørte også forbi, eller kørte bag en E60 M5, og den sagde satme sej. Jeg håber, der er satme meget politi ude i forhold til, hvad der plejer sådan at være de gange, jeg var. Så jeg ved ikke, om der kommer til at være julespinder og sådan noget show derude. Men vi håber, så vi har noget sejt at filme. Desværre får vi nok en mørk vlog, men det kan også noget. Prøv lige at se der, så kommer den nye M2, fandme lige trillende der. Det er godt nok grim. Med den forkofanger der. Ellers er den da meget sej. Vogn! Så lige noget. Ja, hvis den har været hvid, måske. Prøv lige at se der, det er fedt! Ham der, han ligger ægte meget sidelæns. Oj, stor farlig AMG'er. Oj, og endnu en G80. Det er det blevet shit. Vi skal lige filme det her, det er lidt tegnet en G80. Ægte drifter kan sammen der. 100% ligger sidelæns den der. Fej. Prøv lige at se der. Den er fed, den der. Så noget mat. Mørkeblå noget. Fuck, det er bare fede biler. Det er altså... Land med de seje biler, det er altså det er Sverige. Det er vi godt lige ved der. Vi skal bare se ægte meget julespind. På et eller andet tidspunkt, håber jeg. Et eller andet tidspunkt i hvert fald. Prøv lige at se, og så kom den fandme igen. Lige snigende. Stor G80'er. Fuck, den er fed. Og så er der lige en Brabus bagved. Der er den svenske Johnson. Popsen Banks. Grå bimmer og Popsen Banks, der lyder helvedes til. Lige en Brabus der. Det er også lidt dyrt. Det skal det gøre. Det skal tjekke. Det er ikke en Brabus, nej. Var det ikke en Brabus? Åh, det var skiltetuning, det der. Det var skiltetuning. Ham der, han er fast inventar på Temu. Godt svensker, det ikke ser med, så har vi fået tæsk ved. Det kan også et eller andet. Så kører der lige en... er det ikke en R6'er? Det tror jeg, det er. Åh, en Challenger. Det er Challenger. Kommer lige en Lexus, de er faktisk også lidt fede. Nej, jeg må ikke. Meget... Fuck, man. Oh!
Jeg fik det næsten på video. Det havde fandme været god content. Det er anden gang, mand. Det er godt, du kun næsten fik det. Fuck! Der er der en Brabus. Det er en ægte Brabus. Det er da Claus. Er det Claus? Ja, lige præcis. Victor Claus. Det er det, I sagde. Det er oj, så kommer der lige en M2'er. Den flotte M2'er. Fandme også fed bil. Ja. Se, det her det er sej. En stor, fed M5'er, mand. Det var den, vi kørte bagved, sgu da. Det er lidt vogn. Så ja, det der, det er bare meget med. Prøv lige, så det kommer lige to af de nye... Hvad er det så? G81? Det er G81, men hallo, den bagved, prøv at se farven. Ja, den bagved har en sej farve, men den foran, den er... 1000 hest. Nej. 9. 900. 9 på hjul. Ja, 9 på hjulene, 1000 i motor. Så det... Ja, den er hurtig. Oj, der er en Evo! Er du dum? Jo, for Wish. Det er lige så meget en Evo, som det du har en Skyline. En 6. Ja. Øj, så er Johnson glad. Jeg har mange brænder! Ja. Det han sagde. Hvad? Det du sagde. Hvad sagde jeg? Lav en brænder. Hvad? Prøv at se motorhånden. Øj, prøv lige at se det her. Så. Så er jeg fandme bagelsjov. Det kan godt lide noget, hva'? Det er fedt. Så der var, ja, skåd. Fuck, det er sejt. Stor motardhold der. Jeg tror, der er sådan en, der sætter bil til salg. Det er ikke så godt. Den NG, jeg tror ikke, det var King Kong. Jeg tror, det der er King Kong. Jeg tror også, det der det er den hurtige G81'er. Hvorfor har alle også bare fået G81'er? Det er jo... Hallo, en G81'er her koster 700.000 danske. Jamen, det er irriterende. Vi kan ikke finde ud af det. Den der, den ser hårdt ud. Fordi den har nummer på. Eller også bliver vi dobbelt snydt. Hva? Eller også bliver vi dobbelt snydt. Trippelsnyt, faktisk. Han kommer så altså, trippelsnyt, ja. Ja, han er også det. Fuck noget forfærdeligt noget. Ja. Prøv lige at se her. Så er der fandme bagelskørsel. Show low. Føj, mand. Så er der lige, jeg når, tror ikke, jeg når at filme det. Føj, mand. Frederik får lige grillet sin bagende. Der er fandme tryk på. Prøv lige at se en svensker her. Ægte drifter. Så er fandme lige ustet gennem forskærm. Eller wastegate. Ægte svensker. Kæft, der er noget, der larmer af. Det er lidt sejt. Jeg tror, det er en 5, der larmer. Og en standard AMR. Det var ikke en M5'er, der larmer. Den er en klam 4, til. Føj. Fuck, den er fed, den der M5'er deroppe. Nej, det er bare en 540 i. Den er nok stadig hurtigere end os. Det er det, jeg kan vurdere. Prøv lige at se en lav kasse her. Fuck, den er klam i det her lys her. På kameraet. I virkeligheden. Fanden brugger du lige for den Audi der. Den er godt nok blevet brengejlet. Fanden. Det er der nok noget. Det er det lidt mere dansk. Selvom den er svensk. Prøv lige at se en Volvo her. Fanden bare for snegle. Whisket op igennem hjelmen. Den var ikke gået, DK. Det kan jeg godt lide med den. Det er lidt træt. Så er det lidt andet af tuneren. Ja, de gør. De sidder og tuner. Det er fandme sej. Kører du ind over i Sivuen, Master? Den er garanteret fucking hurtig og kalder julespænd. Det er altid lidt kedeligt at filme, selvom det er en AMG. I Danmark har vi filmet den og tænkt, fuck, det er fedt. Men her er vi bare sådan, der er en A86. Ja. Velkommen til Sverige. Oj. Den har frontspoiler på. Ej, det er fed. Det er lige så grimme som din frontspoiler. Nej, okay, undskyld. Fuck, hvor er den bare fed, den der. Prøv lige at se her. Det er lige noget for mig. Elsker den farve her. Og så lige F80 med de brede bagskærm der. Fuck, hvor er den fed. Så lader den sgu da også lige en sort ved siden af. Indgang. Elsker virkelig den farve her. Gad. Det her, det gad jeg gerne lige eje. Det kunne satme være sejt.
Den er altså fed, den her. Ja, den er. Fed farve. Det er fedt, at vi står her og sådan snakker med en M3'er, mens der holder en, hvad er det, demon? Fuck, det er god YouTube, det her. Jeg holder bare lige sådan en demon her. Hvad er den her? Den her tror jeg godt lige kan lave noget julespænd. Altså, det er måske lidt... Okay, jeg tror ikke, det er demon. Den har da ikke den front på armen. Nej, der mangler... Har den ikke bare fået bodykit? Ja. Temu-geil. Det går ikke. Prøv lige at se en vogn, vi har fået. Det er M3. Det er en M3'er, Johnson. Den er langt federe end din. Ja. Nej. Den her har jeg faktisk set i Danmark et par gange. Han har holdt udstilling til autoshow og sådan noget. Ej, der er sgu da Gamst. Hej, Gamst. Hvad så for det? Oj! Fuck, det er vogn. Den er sgu da meget sej. Må jeg se en glad dreng. Så kommer der lige en M5'er kørende. Ikke alt det der vigtige biler der. Du skal have det fjernstyret. Det er meget federe. Herover. Okay, jeg kommer herover. Offroad. Sjøle, man! Det har jeg altså ikke set i Danmark, det der. Sverige har bare alt. Der er nogen, der bliver ved med at ringe til mig, men jeg kan ikke tage den. Fuck, de er seje, de fælde der. Hvad mener du? For kæft, det er... Det er noget? Det kan vi godt blive på det her. Prøv lige at se det her. Du har aldrig set sådan en før. Hvor mange har du vi set nu? To. Vi har set mere end to. Prøv lige at se, vi går lige over til de her svensker. Der er ægte polakker. Det er en compact. Der gik det sej lidt af det. Det døde lidt, da vi så, at det var en compact. Så, ja. Det er stadig noget. Det er godt nok stor baghjul. Ja. Skal jeg have en comeback i stedet for? Nej. Men det er federe med en sort bjerg. Ja, den er lidt federe, fordi det er en, den har en bagende. Men den er lidt geil. Så er der udspænd. I Danmark kan du have en mester sin cykel der. Og 38 sikkelser. Ja. Fuck. Prøv lige at se her. Alle i hele verden elsker en Civic. Hvad? Du ser noget fedt. Hvad er det? Kom. Nej, jeg filmer Honda. Der er et eller andet stor V8'er derude, der larmer helvedes til. Ej, det er fedt det der. Jeg kan sygt gerne have sådan en. Får den bare lige just på den hele vejen. Føj. Vi laver lidt dårlig YouTube, fordi vi ikke er ude at filme det. Men hvad fanden? Vi kan ikke være overalt på en gang. Prøv lige at se, der er fandme hurtigt G81 her. Det er altså lidt hissigt. Der kan vi ikke være med. Det kan jeg godt lige vurdere på. Og så lige en sej G80 ved siden af. Jeg vil altså hellere have den i sedan end touring. Ej, jeg vil nok helst have den i touring. Nej, jeg synes sedan er langt pænere. Touring, det er bare sådan fordi, okay, ja. Fordi man har mange penge. Det er ligegyldigt. Ja. Den er overfændt os! Oj, hvad er så på 60 på? Store 14'er. Der er min noget pænere, var. Ja, det synes jeg. Ja, den har den er den rigtige front, det er min front. What the fuck? Fuck, hvor den larmer. Fed bil. Ikke lige så fed som min, der er så fed. Men det er sejt. Skal vi lige hurtigt skrue mal til dig? Prøv lige at se en 46 her med Don Musk bodykit og meget, meget dyre fælde. Og Bu Almon. Det er faktisk min makker, men han har lige solgt den. Han sagde, at jeg skulle købe den, men det har jeg ikke. Det har jeg sgu ikke råd til. Fuck, den er fed. Virkelig fed bil. Fuck, den er sej. Prøv at se nogle brede bagskærme. Fuck, det er vanvittigt. Nyt bodykit til dig, Don Musk. Det er lidt sejt. Lige 11 GT3. Det er lidt sejt. Hurtigt. Den er nok lidt hurtigere end det, vi ejer. Hvad så? Den fik heller ikke normal brændstof, den der. Det lugter meget sødt. Prøv lige at se her. Lige 11 GT3, og så lige en rød F80.
Det kan vi ikke filme. Den er godt nok populær, den her. Fuck, den er også pæn. Fed bil. Jeg er lidt mere tynd røde. Det er lidt mere mig. Jeg synes, at den røde er sejst. Hvad snakker vi om? F80'eren. Den er bare ude af fødder. Det skal jeg bare bede om. Jeg skal bare bede om den F80 der. Det er 100. Der er ved at komme sat med mange folk, og det er ved at blive mørkt. Men vi gør vores bedste for at filme noget sejt. Ja. Prøv lige at se. Den der, den er altså ægte drifter. Hvad så? Fuck, det er sejt. Det er altså sejt. Prøv lige at se der. De der gule lygter, det er altså ret fedt til dem. Mat? Blå? Hvor? Nej, det gad hun ikke, men det blev hun. Oj, der er Thompson. Ja. Prøv lige at se en vogn, mand. Stor her, 33. Det er fandme lidt tøj. Det er fandme lidt tøj. Meget standard. Bortset lige fra kabinen, der er bare bur i og sæder og alt muligt lort. Fuck. Den er sej. Vogn lige her. Prøv lige at se JDM-holdet her. Jamen, jeg ender der bare på den anden side her. Fuck, det er bare hårdt. Så er der bare store Nissan og Thompson og det hele. Det er altså ikke for sjovt. Så fandt du fandme en plads alligevel! Kraftedme med mig. Jeg skal lige have noget at drikke her. Det er... Så er vi bare i JDM-holdet her. Det er fandme sejt. Prøv lige at se der. Fuck. Og så lige politiet der. Danmark! Konfiskering. Ja. Ja. Fængsel. Prøv lige at se nogle motarder, mand. Den er ret fed. Den er sgu ret sej. Det er satme svensk. Lille lygt der. Fuck, mand. Var det fedt. Den er fed, den her. Ham kender jeg. Ja. Prøv lige at se nogle polakkerhjul, mand. Lige Opel-fæld her. Fuck, der er noget med turbo dernede, der kan larme. Så lige der, Evo 3, tror jeg. Det er også lidt specielt. Meget dyrt i hvert fald. Ja, se. Sej bil. Fuck, mand. Der er gang i den. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal filme, så vi opdaterer bare hele tiden og spiller lidt klip. Filmer lidt klip, når der kommer noget fæg. Øj, det der, det er 100% en af Torben. Det var da lidt sej, den der. Med sliks foran og det hele. Men prøv lige at se her. Store Lamborghini. Det er godt, Lennebjerg. Det er ikke der, du kigger vel. Det er Lamborghini. Fuck, det er sejt. Den er den der dansk. Syg nok. Rich. Så riger vi ikke. Ja. Det kan ikke noget. Prøv lige at se store V10'er her. Fuck, det er sejt. Føj, hvor der meget kamper på. Fuck, det siger sig. Det er virkelig fedt. Stor ventier. Så lige når Lundin han ikke er her. Lige når Lundin ikke er her. Så lige blokken. Vi er fandme kommet frem til Race Localization. Det kan vi godt filme herovre, for det her, det er Sverige. Der kan de sgu ikke... Der er det danske politik tage noget. Men prøv lige at se en fucking hissig Porsche her. Den er lidt sej. Jeg tror også den er hurtig, men det ved jeg ikke. Men jeg tror den er hurtig. Men jeg vil endelig... Vi har kørt fucking flere lokationer for at komme til det her race her, og nu er vi endelig kommet frem til noget, der ligner noget race. Prøv lige at se, kommer der lidt motorcykler der. Det er fandme sejt. Nu håber jeg, at vi kan få lov at finde den race, inden politiet kommer. Ellers, det er altid lidt håbløst at se race deroppe i Sverige. Ej, alle de motarder, mand. Det er mit valg. Ja, jeg må filme race igen. Jeg har aldrig gjort det før, men... Prøv lige at se den der. Prøv lige at se den M2 der. Fuck, den er fed.
Det er sejt. Vogn. Nej, den er ikke sej. Den er ikke sej. Vi skal op og filme race, og så op til tøj. Prøv lige at se, mand. Stor en femmer. USA'sk takeover. Prøv lige at se, det her, det er ægte drift. Fuck, den er sej. Skal ikke lov at komme ind, da? Glem det, mand! Vi får sgu ikke lov at komme forbi, da. Hvor er det sygt. Og det er sent morgen her. Fucking Sverige. Fuck, det fede, det her. En monster. Føj! Se lige bare højden der. Føj nogle dæk! Jeg tror den der, den kan lave noget seriøst. Hvad? Hætte dragster, mand. Føj! Den må gerne lige lave et flip. Nå, situationen er den, der er for meget politi, så vi har ikke set noget i det eneste racerløb endnu. Og nu har vi fået en ny racelokation, men det ligner lidt mere en driftlokation. Så det er godt nok. Den er flot, den farve her. Stor Dodge, et eller andet. Skal vi se, hvad står, hvad er det, hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad noget af det, det betyder. Den er nok hurtig. Der er lige en G80 her. Det kan da også en eller andet. Føler vi, vi har filmet den her en milliard gange i dag. Det kan også godt. Hvad er dit problem? Den er lidt sej. Lidt smule måske. Ja, den er nok hurtigere end os. Hold da kæft, man. Geil. Jeg er ikke så fan af det der på... Det er sådan lidt... lidt for meget Temu M5, det der. Fuck, der er meget Temu M5. Ægte japser. Det kan nok godt lige køre rally i sådan en, tror jeg. Det er spændende at se, om der overhovedet kommer noget drifting. Men vi prøver at vlogge alt, hvad vi kan. Der bliver godt. Der er godt. Men det er sgu lidt svært, fordi at...
Ja. Jeg har fucking enderkugler på den der. Ja, det er han sagde. Hvor er det, vi har fået Golf 4 action. Det er jo voldsomt. Stop! Ej, det er fedt. Ej, det er for vildt, det der. Det er for vildt. Du vil ikke godt give op med den mikrofon. Yes. Jeg håber ikke, der er nogen, der ser den der vlog og har høretelefoner i hvert fald. Jeg er 46 til at gøre sådan der. Føj! Føj, mand! Jeg lige skulle filme, ikke? Kom, du også. Det var ikke det. Ej, det er for voldsomt. Det er simpelthen for voldsomt, det her. Stor stejl. Ej, det er for voldsomt. Det er alt for vildt, det der. Det kan vi ikke filme. En af de, der ingen, der løber derop, det er Johnson, fordi der er en, der ligger sidst. Ej, hvor er det vildt med den golf. Hvis den ikke brækker sig, så er der noget galt. Det er jo for voldsomt. Så er der sgu bare Mr. Drift at se ud, tror jeg. Ikke så meget mere. Så er der bare Mr. Drift også.
Så for satan. Nå, situationen er endnu en gang, vi ikke fik set race. Men vi fik set lidt drift, så der er lidt action til vloggen. Det er totalt kaos, det land her. Jeg tror, den der is... Hvad? Lad være med at spille smart og komme herover. Hvad er det, Kasper? Så har vi hørt den! Jeg tror, det er Audi RS3 med stort T. Jeg tror bare, det er en Audi. Ja, Todes er ikke gået i stykker endnu, hvilket er utroligt mandskørsel. Du nu lige zoome ind på den intercooler, der er lige over bagved, så fortæl mig, den er standard en gang til. Hvad for en? Jamen, det ved vi godt, den ikke er. Jeg har selv lavet den jo. Selv lavet den? Ja, det der. Det er hjemmelavet. Det er lige en drømbil. Jeg vil sige, det der Todes er gang i der, det er... Men han er glad, fordi den ikke er gået i stykker. Bro, den kører ligesom en fucking pose chips, eller? Pose chips? Hvis du ryster en pose chips, den er mere stabil end den der. Ja, yeah, fuck. Jeg siger også noget. Skal du ind og have noget mad på tanken? Ja. Fandme kom gasstation, Tego og lige en 5 og Starlet og en 4 og... det ved vi jo ikke helt. S14, der er bare gasstation, Tego her. Og lige en supermotard. Fuck, det er sejt. Det skulle godt til os. Så er der bare gasstation, Tego. Men vi giver lidt op på race nu, så jeg tror, vi kører hjemme af eller finder noget at spise på vej hjem og så. Triller hjemme af, stille og roligt. Det har været en lang dag. Smager det godt? Ja. Johnsons forældre er faktisk skilt. Ja. Han kunne godt... Okay, det skal vi... Vi var nu. Det har jeg også. Tag fra. Fuck, man. Det er bare livet med en Toyota. Det går nok tyndt, det er fandme. Fuck, ej, det er tyndt. Ja, vi står sgu bare her i Malmø. Jeg tror, vi er i Malmø. Vi er i hvert fald på McDonald's. Og så er vi lige, fordi det er jo en Toyota, så den er gået kaput. Hey guys, Chris Fix here. Men Nissan, den kører fandme bare lækkert. Og den er her. Men vi kører hjem nu. Ja, fordi at Tode han er træt af at høre på Lundin, og Lundin er træt af at høre på Tode, så de to de uvenner mig og Johnson. Vi har det egentlig meget hyggeligt og bare snakker om drift. Så lige vloggen, så vi fandme kom hjem. Og det er endda ny dag. Nissan har endnu en gang bare været totalt super lækker og klaret hele turen. Perfekt. Ikke en eneste fejl. Intet der har drillet. Der har altid været heldig med den bil her. Der er ikke alle de der især-problemer, som alle andre har, og gearkasse-problemer. Den her, 7-9-13, har lidt svigtet. Og utrolig nok, så døde kofangeren ikke. Men nogle af de bum, vi ramte i Sverige, plus jeg ramte en hare på motorvejen ved Sjælland. Utrolig nok, så knækkede intet. Det er jeg lidt overrasket over, der troede jeg, at... Ja, der var jeg faktisk rigtig, rigtig ked af det, lige der ramte den, for jeg tænkte... Jeg er færdig. Men nej, den har sgu klare det. Jeg håber ikke, man kan høre det der copyright music, min lillebror herinde ved siden af. Han er i gang med at lade en knallert. Og så fik vi sgu også lige sat porten op igen. Jeg fatte nogle nye hjul, så det er rart. Nu kan jeg da låse garagen og alt det der igen. Så der er ikke nogen af jer, der kommer og sjæler noget. Men nej, vi skulle komme hjem, og det har været en super fed tur. Sverige er altid bare fucking vildt. Altså, det er simpelthen next level derovre. Men jeg tænker bare, at... I smider like og subscribe til kanalen, så vi kan ramme 6.000. Det er meget, meget tæt på nu. Og så ses vi vel bare i den næste video. Der er i hvert fald snart et Sverige part 2, har jeg hørt noget om. Så måske vi skal til det. Og hvis der er nogen, der vil med, så skriv til mig privat, eller hold øje med min Snapchat. Der vil jeg dele det, hvis der vi tager til det. I hvert fald, ja. Nok om alt det. Smid like, subscribe. Ses vi i den næste. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25, I'm thanking God for letting me see in 26.